Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffer Sy i Skanderborg. Kunne du tænke dig at sy en nissehue, ligesom den du ser i julekalenderen for eksempel? Så skal jeg vise dig, hvordan. Det man skal bruge, det er et stykke lidt filtet uldstof. Kogt uld, filtet uld, det har mange navne. Men det er i hvert fald et stykke stof, når man klipper det, så travler det ikke. Og det er sådan lidt fast i det. Så det kan give den her fine facon her, der står fint op. Til en hue skal man bruge sådan lige omkring en halv meters penge. Og så skal man folde stoffet. Det her er ægkanten på stoffet, så den er tråd lige her. Og så har jeg en fold her, hvor jeg lægger mit mønster på ud til folden. Sådan her. Og så skal det klippes rundt om, og hvis det er en børnemodel, så skal jeg klippe med 1 cm sømmerum her. Det kan man vælge at tegne op med et kridt hele vejen rundt. Hvis det er til en voksen, så er det cirka 2 cm, man lægger til, så den bliver lidt videre rundt om hovedet. Det her det er til et barn. Og så klipper man simpelthen rundt om mønstret. Og foldkanten er her, der skal vi ikke klippe. Sådan der. Så har vi den del, som vi nu skal have syet sammen til nissehuen. Så sidder jeg klar her ved symaskinen. Jeg har trådet den med almindelig polyestertråd og en 80'er universalnål. Og så skal vi have syet vores søm sammen herned langs med hatten. Så jeg skal lægge stoffet ret mod ret. Sådan her. Og jeg sætter lige nogle klemmer i, så jeg kan styre det. Sådan her. Og så skal jeg sy med en centimeter sømmerum, og der har jeg jo så nogle fine streger her på stingpladen, jeg kan følge her, hvor der står 1, det er en centimeter. Og det er vigtigt lige husk at hæfte, så jeg syr lige lidt frem, og så lidt tilbage igen, så har jeg hæftet min søm. Og så skal vi helt op til spidsen af næsehuden. Helt heroppe i spidsen, og her hæfter jeg også. Sådan der. Så har vi syet sømmen her, så det allerede hænger sammen. Den søm, den skal lige stryges godt, så jeg presser sømmerummene fra hinanden, sådan her, med strygejernet. Hele vejen op i spidsen her. Sådan der. Så vil jeg lige vende huen rundt, så jeg tager lige og sætter min tommeltot helt heroppe i spidsen. Og så flækker jeg sømmerummet her, og jeg har min tommeltot helt heroppe, og så vender jeg rundt. Tit, når man sådan syr andre ting, så klipper man de der sømmerum ned, men her vil jeg faktisk gerne have spidsen fyldt lidt ud med det her sømmerum. Det bærer lige det sidste i toppen heroppe. Og så kan man lige presse sømmen lidt herude fra. Sådan der. Så skal vi have en elastik i, så den lige har lidt hold rundt om hovedet. Jeg har valgt sådan en elastik, som er sådan lidt fast i kanten, fordi det giver det, der holder huen på plads. Og det er omkring 2,5-3 cm, den skal være i bredden. Så lægger jeg den på vrangsiden, altså her, hvor vi har vores sømmerum. Og jeg folder den lige 1 cm ind her.
og lægger den cirka en centimeter ned over stoffet. Og så skal vi også igen lige hæfte her. Og den skal faktisk ikke anden lige holdes til. Det er ikke noget med, at vi skal strække i elastikken. Det er her bare for, at hatten ikke får lov at give sig. Og så kører man her i kanten af elastikken. Hvis man synes, det er svært at styre, kan man også vælge at bruge en zigzag. Så får man lidt bredere fat. Så nærmer jeg mig afslutningen, og jeg har klippet sådan cirka 55 cm elastik. Og jeg bukker lige elastikken her igen. Og sådan de støder helt sammen her ved vores sømmerum. Og lige syr henover. Sådan der. Og for lige at fæstne den her i den øverste kant, så kører jeg også lige henover elastikken her, så den hænger sammen oppe i toppen. Kører lige lidt baglæns. Lige et par gange, der bliver strukket lidt i den elastik, når hun skal på. Så. Så er der elastik på rundt her i kanten. Og for at lige elastikken ikke skal vippe ned, så hæfter jeg den lige her i det øverste. Syr ind igennem spejlet på sømmen her. Sådan her. Bare lige et par gange frem og tilbage, så vi lige får holdt elastikken op. Sådan der. Så blev der faktisk syet en fin nissehue. Lad os lige se, om den passer. Det ser vist meget godt ud her. Så kan det godt blive jul.